Vi er på Vestsjælland og skal besøge landets mest specialiserede svineproduktion. Ellegaard Göttingen Minipigs avler minigrise til biomedicinsk forskning over hele verden. Direktør Jens Ellegaard er vores guide, men vi kommer ikke ind i staldene. Som stort set alle andre gæster må vi nøjes med at se på grisene og de 40 medarbejdere fra vinduer på loftet over staldene. For at undgå smittefare er der et tykt lag glas mellem os og minigrisene. Det kræver meget at komme ind i vores stald, hvad enten man er menneske, om man er foder, eller sågar om man er vand eller luft. Alt det luft, der kommer ind i vores stalle, det bliver filtreret, inden det kommer ind. Først igennem nogle grovfiltre, og siden hen igennem nogle virusfiltre. Og så er der overtryk i alle vores stalle, sådan at skulle der være en læk i stallen, selvom den er bygget af tykke betonelementer, så går luften ud af stallen. Vand, der kommer ind i stallen, det bliver bestrålet med UV-stråler, selvom det er vand til kommunalt drikkevand. Foder, der skal ind, det kommer i vakuumpakkede, rene sække, hvor vi har analyseresultater på forhånd, og det bliver sluset igennem en desinfektionssluse, inden det kommer ind i stallene. Vi kan ikke bare få blæst 10 tons foder ind i siloen, eller hvordan man nu ellers gør. Medarbejdere, der skal ind, de må naturligvis ikke have kontakt med andre svin eller fjerkræ. De må gerne have hund og kat som kæledyr derhjemme, men der er visse restriktioner på, hvilke kæledyr de må have. Når de skal ind i stallen om morgenen, jamen så er det af med alt tøjet og i bad, og på den anden side af badet, der er der rent tøj, der er rent undertøj, strømper, undertrøjer, kedeldragter og hvad man ellers har brug for. Og så er der også et hårnet og en ansigtsmaske, og inden man så går ind til grisen, så laver man en afsluttende desinfektion af hænder og underarme med sprit. Så det er nogle helt særlige adgangskrav, vi stiller både til mennesker og materialer. Loftrummet er indrettet, så man kan følge hele produktionen af minigrise. Hernede der har vi en farestald, hvor grisene skal fravendes. Minigrisen er fremavlet på Göttingen Universitet i Tyskland i 1960'erne til biomedicinsk forskning. Den vejer kun ca. 35 kilo, når den er fuldt udvokset i 2-årsalderen. Ellegaard producerer årligt 4.000-5.000 minigrise, der på mange måder lever et helt andet liv end et almindeligt slagtesvin. Nu har de været 4 uger ved moren, og jeg tror også, hun er ved at være lidt træt af dem. Så derfor så er det passende ved den her 4-ugers alder, og det er også et tidspunkt, hvor grisene nemt kan klare sig selv efterfølgende, at smågrisene bliver taget fra. Så derfor så tager de smågrisene og sætter dem op i vognen her. Som gæster kan vi følge arbejdet i stallen på tæt hold, men det tykke glas i loftvinduet lader ikke lyde slippe igennem. Almindelig kuldstørrelse for Göttingen minigrisen, det er sådan 6-8 grise per kuld. Lidt flere for de erfarne søer, og lidt færre for førstegangssøerne. Ved 4-ugersalderen, der vejer en Göttingen minigris 2,5 til 3 kilo, og når kuldet bliver fravænnet, så registrerer man dyrets nummer, og hvilken sti den kommer fra, og hvilken sti de så bliver flyttet til efterfølgende, så man har helt styr på, hvor hver enkelt dyr er. Det er arbejdsmiljømæssigt en regel, at vi bruger altid høreværn, når vi håndterer grisene. Hvis der skulle være en gris, der skriger og giver over et vist antal decibel, så skal man bruge høreværn. Og når vi løfter grisene, så gør vi meget ud af, at man løfter altså grisen under buen, sådan at den ikke føler ubehag ved at blive løftet af et menneske. For det er vigtigt, når vores gris kommer ud til kunderne, at de har haft positive oplevelser ved at være i kontakt med mennesker. Og der var en, der havde lidt mere temperament. Den skal lige falde til ro. Sådan. Og så kommer den ned i vognen, og så bliver de kørt ind i klimastallen. Jeg tror nok, vores gæster fra medicinalindustrien har en forventning om at se et produktionsanlæg som det her, hvor der virkelig er taget god vare på sikkerheden omkring, at der ikke kommer noget uønsket ind, der kan ødelægge sundheden hos grisene. Men folk, der ikke kender noget til branchen,
de får sådan lidt en overraskelse og en aha-oplevelse, når de kommer ind her. Vi har gennem tiden haft mange forskellige gæster. Vi har endda sågar haft kongelige gæster, og det er vi jo meget stolte over, at man har en interesse i at se vores virksomhed. Men jeg tror nok, de får en overraskelse over, at det er altså ikke bare en landbrugsvirksomhed, som de havde forestillet sig. Det er noget, der er helt bestemt udviklet på baggrund af den viden, man havde i landbruget, men det er videreudviklet på baggrund af alle de erfaringer, vi har gjort også i vores tæt samarbejde med medicinalindustrien. Det her, det er vores sluse, hvor vi tager foder ind igennem. Foderet, det kommer fra England af i vakuumpakkede plastiksække, og grunden til, at det kommer fra England, det er fordi, der ikke i Danmark findes nogen fabrik, der kan lave foder af den kvalitet, der skal til her. Foderet er meget rent, og vi får analysecertifikater af det, inden det overhovedet bliver læsset på lastbilen i England. Det vi gør her, det er, at inden foderet kommer ind i foderslusen, så vasker og rengør vi sluserummet, og når så foderet skal sættes ind, så bliver der sat en række ind ad gangen, og så desinficerer man den række, og så den næste række foder. Og når man har fået det hele ind, og som I kan se, så er der også noget strøelse, der ligger ovenpå fodersækkene her, og det er bestrålet strøelse, så man er sikker på, at der ikke kommer det særlige ormeæg, man ikke ønsker at få ind den vej der. Men så strøelsen skal også være helt ren. Når så man har fået det hele ind og sprøjtet det hele over med desinfektion, så sprøjter man hele rummet over, og så går man ud og lukker døren, og så er der slukket for ventilationsanlægget inde i rummet, og så står det der i en afmålt periode, og så når det er igennem den periode, der kan man åbne fra den anden side af, og så tage foderet ind og læse det ud i fodersiloen. Nu er vi kommet ind i klimastallen, og der kommer et hold grise, der er blevet fravænnet fra deres son, fra deres mor. Vi kastrerer ingen ornegrise, medmindre de skal bruges til et specielt forsøg, hvor det er afgørende, at de er kastreret, men så er det kun efter ordre. Derfor så sorteres sogrise og ornegrise her ved fravænning, sådan at der ikke sker nogen utilsigtede drægtigheder. Det er meget vigtigt, når grisene går ud til vores kunder, at der er styr på, at der ikke er nogen af dem, der er drægtige. Vi kastrerer ikke grisene, fordi når de indgår i et forsøg, så er det ofte rettet mod test af medicin, der skal bruges til den voksne befolkning. Og den voksne befolkning har jo et fuldt udviklet hormonelt system, og det vil man tage væk fra grisen eller ornegrisen, hvis den blev kastreret. Så er en del af ornegrisene kommet derind, og nu kører sogrisene hen til en anden sti. Og de går så i klimastallen her i 8 uger, inden de flyttes til en ungdyrstald. De fleste af vores grise bliver solgt i en alder af 3-5 måneder. Der er nogle af dem, der ikke bliver solgt ved den alder, og de venter til de bliver ældre. Og de indgår måske så i nogle knogleskørhedsforsøg. De kan indgå i nogle diabetesforsøg, hvor man skal bruge ældre dyr. Det kan også være til andre former for sygdomsmodeller, at man siger, jamen der skal grisen have en vis alder, inden den kan indgå i undersøgelserne. Der er også nogen, der bliver solgt som højdrægtige, hvor modergrisen så nedkommer ude hos kunden eller far. Og det er fordi, man skal bruge de nyfødte grise til at afprøve mediciner, der er rettet mod børn. Særligt for tidligt fødte børn kan have behov for medicin, og der er det meget vigtigt at have en dyremodel, man kan afprøve medicin på, som har et tilsvarende udviklingstrin med et nyfødt menneske. Vores kunder, det er typisk medicinalindustrien, de større medicinalfirmaer, eller også så er det kontraktlaboratorier, fordi der er nogle af medicinalindustrierne, de er ikke gearet til at have grise i deres forskningslaboratorier. De er måske vant til at have mus og rotter, måske hunde, men hvis ikke deres personale er veluddannet til at håndtere grise, så når de skal lave et forskningsstudie, der skal laves i grise, så kontraherer de med et kontraktforskningslaboratorium. Og derfor så er vores største kundegruppe, det er sådan set kontraktforskningslaboratorier. Og dernæst er det medicinalindustrien, og så er det universiteterne. Familien Ellegaard drev oprindeligt en normal svineproduktion,
som var blandt de første besætninger, der fik den høje SPF-sundhedsstandard. Jens Ellegaards far, Lars Ellegaard, kom ved lidt af en tilfældighed i gang med produktionen af Göttingen minigrise, som i dag har flyttet gårdens drift langt væk fra traditionelt landbrug. I midten af 70'erne, 576, begyndte Novo Nordisk at skulle bruge grise til deres sukkersygeforskning eller til forskning mod diabetes. Og de kontaktede så, det har sikkert været Danske Slagterier eller Landbohøjskolen og spurgte, hvor kan man få SPF-grise henne. Og de har sikkert slået op i et kartotek og er tilfældigvis landet ved Lars Ellegaards navn. Og så rettede de henvendelse til ham, og derefter begyndte han at levere almindelige landbrugsgrise til Novo Nordisk. I 1992 aftaler Lars Ellegaard med Göttingen Universitet, at han får de fulde rettigheder til produktion og afsætning af minigrisen i samarbejde med det tyske universitet. 36 højdrægtige grise flyttes fra Tyskland til Danmark. Grundlaget for virksomheden er de 230 smågrise, der kommer til verden ved kejsersnit i sterile kuvøser. Det sker uden direkte kontakt til soen, for at undgå at antistoffer overføres fra soen til smågrisene. I den første tid efter fravænning er det meget vigtigt, at grisene får et positivt indtryk af at være sammen med mennesker, og derfor så bruger vi hver dag en bestemt tid inde i hver sti, hvor man med hver enkelt gris lige tager den op, holder den tæt ind til sig, så den har et positivt indtryk af at være sammen med mennesker, og kæler med den, så den finder ud af, jamen de er slet ikke så farlige, de her mennesker. Grise er jo fra naturens side byttedyr, og derfor er de er flokdyr, fordi så er risikoen for, at man er den, der bliver spist, den er mindre, end hvis man holder sig alene. Derfor kan de godt lide at være i flok, og de er også sådan nogle, der trækker sig lidt væk fra mennesker eller andre potentielle fjender. Og derfor så er det vigtigt, at de lærer, at jamen, mennesker er ikke så slemme. De er faktisk gode til at løfte mig op på en behagelig måde og holde mig pænt ind, sådan at jeg bliver tryg ved at være i menneskehænder. Forskning med dyr er selvfølgelig et område, der har stor offentlig bevågenhed, og det er med fuld rette, at det har det, for det skal bare være helt i orden. Det skal være sådan, at dyrene de bliver opdrættet ordentligt. Det skal også være sådan, at når de kommer ud til kunderne, at så bliver de opstallet ordentligt, de bliver håndteret ordentligt. Og der kan man jo sige, at den udvikling, der er sket i vores virksomhed fra, at vi var en landbrugsvirksomhed, til nu at være en leverandør til forskningsindustrien, det var jo, at vi fandt ud af, jamen vi troede, at når vi havde avlet en gris og afleveret den til kunden, så klarede kunden resten. Men hvis kunden kun var vant til at håndtere kaniner eller mus og rotter, så vidste de ikke, hvordan man skulle løfte en gris. De vidste ikke, hvordan man skulle holde en gris, uden at den blev stresset. Og det kunne vi så lære dem. Og derfor så er en stor del af vores kundeservice i øjeblikket, det er at undervise vores kunder i opstaldning og håndtering af grisene, sådan at vi også sørger for, at dyrevelfærden, ikke bare her hos os selv, men også ude hos kunderne, er så god som muligt. Det er både af hensyn til dyrene, men det er også af hensyn til de forskningsresultater, man får ud af det, for hvis man har stressede dyr, så får man heller ikke gode forskningsresultater. Så derfor så skal dyrevelfærden, den skal bare være i orden. Når grisene kommer ud til vores kunder, så er en del af det at indgå i forskning, det er, at man i den første periode, der akklimatiseres grisene til de omgivelser og det personale, de er. Og der anbefaler vi vores kunder stærkt, at man i løbet af den første tid, fuldstændig som det bliver gjort der, tager grisen op, holder den tæt ind til kroppen, sådan at den falder til ro, og lige kæler lidt med den. Og det behøver ikke vare meget mere end 5-10 sekunder per gris hver dag, for at grisen den opbygger et tillidsforhold til de mennesker, der omgås den. Hvis man har et godt samarbejde med dyrene, så fungerer de arbejdsprocesser, man har sammen med grisene, meget lettere. De fungerer uden modstand. Eksempelvis, når man skal tage en blodprøve på en gris, så er det vigtigt, at grisen den ikke føler, at det at blive taget op af et menneske er noget ubehageligt. Fordi når der bliver taget en blodprøve, så bliver den taget op på samme måde, som den er der. Og når man så skal tage blodprøven fra jugularvenen, som sidder nede under halsen på grisen, så bliver den lige så stille lagt om på ryggen, og så tager man en blodprøve derfra. Og hvis grisen den ikke er vant til at blive håndteret med mennesker, så bliver den stresset, når den bliver løftet op og får taget en blodprøve. Og så kan det godt være, at der er forhøjet niveau af stresshormoner i blodet hos grisen, og det gavner ikke forsøget. Så derfor så kan det, at man samarbejder godt med grisene
inden de indgår i forsøg, det sænker stressniveauet, og det giver meget bedre forskningsresultater, og det giver også meget bedre arbejdsklima for medarbejderne, og det giver meget roligere grise, sådan at både dyr og mennesker er mindre stressede i arbejdssituationen. Göttingen minigrise, de avles kun 3 steder i verden i øjeblikket. Det ene sted er her i Danmark, og det andet sted er i Göttingen i Tyskland, hvor man har en lille besætning, som er avls backup for de andre kommercielle besætninger, og som også bruges til Göttingen Universitetets egen forskningsbehov. Derudover er der en besætning i USA, og så er der ved at blive etableret en avlsbesætning i Japan, som vil være klar i løbet af 1 år til 1,5. Da der kun er så få besætninger, og da der er streng sundhedskontrol imellem besætningerne, er det ikke muligt at udveksle gener imellem dem. Det er i hvert fald ikke så let. Det kan eventuelt gøres ved, at man overfører sæd fra en besætning til en anden. Men for at undgå at skulle gøre det så tit, så er avlen styret meget tæt i et samarbejde med Göttingen Universitetet. Og derfor så, når grisene er cirka 1-2 måneder gamle, så laver vi en kvalitetsvurdering af hvert enkelt dyr. Så først så tjekker man ørenummeret på grisen, og så undersøger man også, hvordan grisens ørevener ser ud, for det er vigtigt, at de har nogle gode, tydelige ørevener, hvis man skal lægge et lille kateter ind for at dosere i en ørevene. Man tjekker hårlag, man tjekker, om de har sorte pletter, fordi en del af dyrene indgår i afprøvning af mediciner til hud, eksempelvis til psoriasis. Og der er det vigtigt, at grisen har en lys pigmentering i huden, altså ikke er mørk i huden, sådan at man nemt vil kunne vurdere, om der er nogen rødmen eller anden bivirkning fra medicinerne. Så kigger man også øjnene meget grundigt efter. Det er vigtigt, at grisene ikke er skiløjede, fordi eventuelt bivirkninger af mediciner, det ses tydeligt i øjnene på et meget tidligt tidspunkt. Man tjekker også, at der er et vist antal patter, hvis dyrene skal bruges til avl videre frem. Og for orngrisene er det vigtigt at se efter, at testiklerne sidder, hvor de skal, at det ikke der er brok imellem buhulen og pungen. Man tjekker også efter, at benstillingen er rigtig, og at grisen har det antal klove, den skal. Der kan en enkelt gang imellem være grise, der har en ekstra biklov, og det må de ikke have. Det marked, vi leverer til, der bruger man, det er der, hvor man i slutningen af lægemiddeludviklingen skal bruge ikke-gnavere for at sikkerhedsafprøve, at der ikke er bivirkninger på lægemidler. Og traditionelt inden for det har man brugt hunde eller aber, så derfor så er hunde og aberne vores store konkurrenter. Rent minigrisemæssigt har vi ikke nogen konkurrenter i Europa. Der er ikke andre, der avler minigrise på kommerciel basis. Og jeg er da heller ikke i tvivl om, hvorfor at minigriseavl i Europa det er endt i Danmark. Det er på grund af den ekspertise, der har været omkring svineproduktion og et højt sundhedsniveau i Danmark hidtil. Hvis man ser på markedet for ikke-gnavere i forskningssammenhæng i Europa, så bruges der årligt nok et lille stykke over 30.000 ikke-gnavere. Og deraf udgør minigrisen en 4.000-5.000 årligt, så det er jo stadigvæk en ret lille del af det. Men senest har der været nogle forskningsrapporter, der har anerkendt minigrisen, både med hensyn til den videnskabelige anvendelse, men også i forhold til, at lægemiddelmyndighederne i højere grad mener, at grisen kan være et bedre alternativ end de traditionelle modeller, som hunde og aber er. Og derfor så forventer vi en stigende efterspørgsel efter vores minigrise i fremtiden.